soon as you rappers get a chance, you wanna floss a lot. You buy an iced out watch because it costs a lot. Then you're in the club, styling with dough, bro. Ja. Let's go! Klar, Koppehallen, yo, jeg har de fucking ord. Fuck fugl, hans pik ligner en lille regnorm. Yo, det er klart, at i din valser, der slinger. Du knaller ikke kvinder, men du har fucking vinger. Yo, så det er klart, at du er nar. Yo, du har større vinger, end en fucking fugl har. Yo, det er klart, at du er ikke særlig begavet. Han er som en fugl, han stikker altid hoved i havet. Yo, fuck it, du ved, at du dummer. Du er typen, der henter fucking mad til dine unger. Here, yo, du gør godt dagens gode gerning. I kan kalde mig Ørnen fra Herning. Jo, du ved godt, den er lige i vinkel. Du er ikke en kylling, men du er fucking lige så spinkel. Her, jo, det er klart, at jeg siger, jo, der er en herinde, der fatter dit fucking ler. Jo, det er klart, at du er fucking ubevæbnet. Fuck fugle Johnny, han hænger sgu med næbet. Her, jo, jeg er den lækreste. Jeg snakker om næbet, og Johnny, du burde flette det. Jo, jeg er fucking lyvende. Vi rapper som en fugl, for jeg er fucking flyvende. Her, så check it. Du ved, at du kan bede til Gud. Jo, du ser motherfucking steneren ud. Her, du ved, at du er en pengrim. Hvad er det for en vejbetjent, der har lukket fugle ind på Sjælland? Ja, tak til Monte Carlo! Yeah, what? Seriøst? Nej, jeg er fucking ikke så seriøst. Hvis du var mobil, så vil jeg fucking sætte dig på lydløs. Yeah, Johnny G, han rykker mikrofoner. Ham er han ikke engang venner med sin fucking telefonsvar. Jeg har det ægte flow. Sidst du snakker med din telefonsvar, forsøgte den fucking at lægge på. Jeg viser min verbale side. Jeg vil fucking ønske den her taber. Han løber tør for taletid. Yeah, så det er klart, jeg siger det ikke til nogen. Jeg er bedste rap over emne telefon. Så jeg vinder, det ingen nyhed. Du er bare pisse sur, fordi du er et grimbarn. Storken ikke gad at flyve med. Yeah, så det er klart, at Johnny han er freestyle smule smukt. Mens jeg tager det her lort i fugleflugt. Yeah, jeg rapper ubegrænset. Hvis pigerne de var fugle, så var de en pik et fugleskramsel. Yeah, så det er klart, at Johnny G han gør det. Tilbage til emnet, min pik, den er det største. Yeah, Johnny G han rapper om mobilen. Hey yo, check det, fordi jeg kører stilen. Yeah, så han bliver næstbedst. At jeg holder Fight Night bæltet, det bliver de næste MMS. Yeah, så det er klart, at jeg har stilen. Og jeg har en vild stemme, plus jeg rapper om mobilen. Yeah, så det er klart, jeg vinder runden. Efter den her vil alle folk have på dig, så du må hellere slukke den. Giv det op for Johnny G, mine damer og herrer! Jo, det kan jeg fucking se. Jo, den her battle giver mig fucking nostalgi. Jo, det er klart, at du ved godt, at det bliver deres quiz. Jo, da jeg knaller din dame, det er nostalgisk. Yeah, så check it. Du ved, at det kan jeg lave. Hvis min pik er et fuld skramsel, er din kæreste en eneste fugl i min baghave. Yeah, så prøv at føle det. Jo, Johnny G, du ligner et fucking spøgelse. Jo, du ved, at jeg siger det ikke til nogen. Fuck, han får ikke engang applaus fra sin klaptelefon. Yeah, du ved, det er det, jeg fortæller. Jeg er ligesom telefoner, for jeg knipper de nyeste modeller. Yeah, du ved, at du er den laveste. Fuck telefoner, SMS kan han ikke stave til. Yeah, yo, du er temmelig neder. Og Johnny, du sender aldrig nogen SMS-beskeder. Yeah, du ved godt, at han er bare fjern. Han har et billede af mig på hans fucking startskærm. Yeah, så du ved, at jeg siger, at din rap, den ikke fucking virker. Yo, fuck it, du ved, at Johnny G, yo, jeg tror, du har spist for meget broccoli. Yo, fuck it, du er ikke Sean Connery, men du bliver fucking afvist af onani. Ja, tak til Monte Carlo! Yo, jeg ved ikke, hvad den bitch forventer. Fuck det her, du kan ikke engang holde balancen på de cykler, der findes i fitnesscenter. Du skal ikke tro, du er bedre. Han har ikke en fucking gul førtrøje, han har den lyserøde homosweater. Yeah, så det er klart, det er ikke så fedt. Så Johnny han kommer lige her for at fucking disse dig lidt. Ja, jeg er så selvfed, sender dig til helvede. Monte Carlo er forpustet, han ligger bagerst i feltet. Yeah, så det er klart, at Johnny G han drikker øllet. Han kommer bagved, vent dreng, jeg kan ikke følge med. Yeah, så Johnny han siger, han er alt for gay. Han cykler 2 meter, og så skal han skulle bruge sin assenspray. Yo, lad mig lige forklare den situation. Her den anden dag, der ringer han til min telefon, og han væltede næsten om kul. Kælling, tryk 1 for at give op, og tryk 2 for at få fucking røvfuld. Yo, så det er klart, at Johnny D har nok med der. Men jeg tænker, at du ved godt, at jeg har mig klar. Jeg vinder hele lortet, som var mit navn Bjarne Ries. For Johnny har masser af flavor, ligesom 3 bar with is. Yo, hvad så der? Johnny han er klasselærer, du skal også som et assenbær. Din mor er på mit bagagebær. Yeah, så er det klart, at jeg er en kvæler, der er med cykelkæde. Som Monte Carlo, han går psykisk ned.
Jo, det er sgu for klamt. Lad være stå og flex noget om Tour de France. Jo, du er et fucking bøssekvej. Han er ikke Alberto Contador, men han har stadig bøf med mig. Jo, så du ved, at du er fandme væk. Jo, du taber fucking det hele som Andy Slæk. Yeah, du ved, jeg har en vild dag. Hvis det var cyklen, så var hans kæde hoppet hele dag. Yeah, jo, du er en motherfucker. Fuck de der cykler, du kan ikke ringe med mine klokker. Yeah, jo, jeg har det sygeste liv. Bror hans kærestes røv som et cykelstativ. Yeah, jo, og I føler det. Jo, du kan komme ned og fucking kysse min sten. Yeah, og det er min cykelforretning. Der er hold i hans mor, og hun tager en 20'er for en lapning. Yeah. Check det. Jo, Monte Carlo, when er kommet for at flexe. Jo, fuck it, det er det jeg godt kan. Jo, du hedder ikke Osvald, men du drikker vodka. Har ikke råd til en Nokia. Jo, det kan jeg se. Han er lige så old school som 3210. Yeah, jo, det er fucking crap. Du har ikke rekorden i snake, men du har heller ikke rekorden i rap. Lam. Giv det op for Monte Carlo! Tredje runde fra Johnny G. Efter det frit, der er 1 minut, og der er musik til DJ Noise. Ja, du skal ikke være så pisse smart, ved du desperat. Du kunne ikke engang gennemføre en simpel fucking enkel start. Yeah, så det er klart, at jeg forstår. Du fik emnet cykler, men rapper alligevel bare med min mor. Så fuck Monte Carlo, du fucking dum på narko. Fucking taber typen, der knipper rundt på Arto. Jo, så det er klart, at jeg kan sagtens battle dig. Johnny TDG, og du ved godt, at jeg er alt for sej. Var i semifinalen sidste år, det er nostalgi. Forskellen er bare den her gang, der vinder Johnny G. Yeah, så det er klart, at nu fucking så frier jeg dig. For Johnny, han er mega en sej. Yeah, så du er bare straight fuck. Han cykler bag ved de andre og siger, hey guys, wait up. Yeah, så det er klart, at du er altid bagud. Du ved godt, at Johnny TDG, han er en fucking rap-gud. Yeah, så det er klart, at jeg giver den rapperslag. Jeg er både en battle Mikkel og Pede, og jeg burde fortjene det som gamle dage. Yeah, så jeg er den bedste rapper, jeg mærker. Fuck gamle dage, den her gang er det ikke mig, der taber. For alt det, du sagde var bullshit. Homie, du har en fucking fed runde, men jeg vinder jo stadig 2-1. Yeah, så det er klart, at det er nok så fedt. At jeg giver den op for Carlos, for det var et hit. Yeah, så det er klart, at du er fucked up. Jeg vandt de 2 første runder, men fuck, du gjorde det godt, det mener jeg. Så skal vi have fundet aftens første finalist her til MC's Fight Night 2010. Han hedder Johnny G!